Oh ja. Tandtråden. For at se, hvad jeg fucking laver i. Skud the light for at pet the dog. Jeg ved ikke, jeg danser der. Det bliver forvirret, når den er spejløn på den måde. Ja, ikke også? Jo, fordi hvis man gør... Okay, det burde faktisk, fordi vi går herom, så kameraet der, men hvis jeg går her, så... Fuck, hvor er vi sexet i den. Først når man ser, hvad jeg laver. Den her. Party on. De stjæler spotlight, du synes, den er Rasmus.